Så sidder vi klar i bilen. Så skal vi på tur. Hvor du ønsker, du skal hen. Et eller andet sted i Norge. Nemlig. Du ønsker at skulle på vandretur, ikke? Så vi har valgt at skal op til Jotunheim. Og det er ikke selve Jotunheim bjergeparti. Det er faktisk nord for, at vi skal op til noget, der hedder Bismor at gå fra, og så skal vi over til noget, der hedder Grotli. Og over ved, i det område, der ligger nogle gletsjer, og der ligger nogle bjerge, som jeg faktisk heller ikke kan. Det er Morrådalen blandt andet. Og vejrudsigten er noget lort, så vi håber, det bliver lidt bedre, fordi lige nu der er det sådan, at det bliver regn alle dage, ikke? Men den har ændret sig så meget, at vi ikke rigtig vil tage et andet sted. Så nu letter vi anker her om morgenstunden, og så har vi en 12-13 timer deroppe. Og så skal vi slå lejr deroppe, og så skal I med på eventyr. Så blev klokken 17.30. Jeg er landet 10 minutter. Rundt i røven begge to. Og det er jo vanvittigt flot. Jeg har lige været igennem Lillehammer. Det er jo sjovt at tænke, at OL har været der i den lille by. Men selvom det er blevet flot, så er det satme også en lang tur, ikke? Ja. Så vi vil prøve at tømme, jeg ved ikke, mange giffelposer og alt muligt andet for at komme herop. Men det er klaret lidt op, og det er fantastisk flot. Så vi håber fjeldet... Det er en flydende bænk. Det er en flydende bænk, ja. Så der kan man svømme ud. Der er motor på, så du kan komme ud. Der er en flydende bænk. Og der er nogen ude ved den anden bænk. Jeg kan se, der er en vandcykel, der er cyklet derude, så man kan cykle ud og sidde. Der er en campingplads, det må være derfra. Men vi glæder os til at komme frem, så vi ikke skal gøre mere, ikke? Så kom vi frem, ikke? Ja. Godt 11 timer. Skal vi se, hvad de siger til det, alle kørende, når vi nu stiger ud. Hej med jer. Så fik vi skræmt køerne væk og kørt 100 meter op af vejen. Og hernede har vi en flod og en lille bæk her, og vi er i det, der hedder Bismo. Og nu er vi lige ved at tage på, fordi vi skal jo også have vores bil, når vi kommer ned. Så i aften, der skal vi sove i telt lige her om bagved. Og så skal jeg faktisk op i noget, der hedder Grotli, 45 minutter i bil herfra. Og så skal jeg med en natbus halv et til et herned, og så skal jeg gå herop. Så jeg kommer sent i seng, men så har vi bilen, når vi skal hjem. Er det ikke smart, Karen? Jo. Så Karen, hun er frisk på at sove alene ude i skoven. Det har hun gjort før. Hun har gjort værre ting, ikke, Karen? Jo. Så nu gemmer vi os lidt, og så tager jeg afsted. Når det bliver lidt mere nu, klokken lidt over 8. Så omkring ved tidtiden, der skal jeg afsted. Skal vi prøve? Ja. Godmorgen. Så blev klokken 9. Vi er klar til at ud og tælle nu. Karen er lige ved det sidste. Nu skal vi pakke rygsæk, og så skal vi ellers afsted. Jeg var først tilbage klokken 2 i nat. Bussen var 20 minutter forsinket, men... Så er det jo herop. Det er jo lange ture, så det var forventeligt. Så kommer jeg herhen, så nu er vi faktisk klar. Det, der venter de næste dage, det er faktisk bare 35 km ind i den her elleje. Og først et lille stykke dag er på noget grusvej, og så bliver det sti, og vi skal over nogle broer, og så skal vi ind til noget, der hedder Ildvatnet. En stor sø derinde, inden vi skal nordpå. Så vi glæder os til, hvad det byder. Der er solskin. Vejrudsigten ser bedre ud, end da vi kørte hjemmefra, så det er... Det er altid noget, så nu vil vi få pakket sammen, og så skal vi bare ud på eventyr. Fluernes herre. Er der mange fluer, Karen? Ja. Bliver vist det.
Når der er køer, så er der mange fluer, ikke? Så blev klokken lidt i to. Vi har gået 10,6 km, vi kommer derude fra. Og nu holder vi lige en lille pause, men vi har gået i solskin. Nu begynder der at komme drøb. Vi har noget regn frem efter, og vi håber, vi kan gå os ud af det. Men vi skal i hvert fald gå et par timer nu. Vi håber at komme over 13,3, det er gennemsnit, så vi håber, vi lige kommer lidt over, selvom vi godt kan mærke det. Og så går vi lige sådan en 40-45 minutter ad gangen, så holder vi en lille dejlig pause med nogle snacks, og så går vi igen. Så nu skal vi lige have lidt flere snacks. Så blev klokken lidt i fire. Vi har været stadig 5,5 timer og gået 15,2 km. Og nu skal vi have lejret her med det her fantastiske dal. Med den store flåde, sneen op på bjergene, og det blæser godt nok lidt. Det kan I nok også høre i mikrofonen. Og så et fint lille springvand her ved siden af. Så rigtig god dag, og der er også tid til lidt fotosafari og nyde livet. Og selvom vi er smadret, så er vi ikke oversmadret, vi har ikke fået nogen skader, så det er en rigtig god start. Og oppakningen bliver kun mega lettere hver eneste dag. Telt op! Godmorgen, så er vi stået op, vi har fået morgenmad, og det er dag 2, og det har regnet fra 5 til 7. Så nu er det sådan lidt rockhold morgen, men nu vil vi gøre klar, og så skal vi jo bare pakke ned. Og det værste, det er jo det våde telt, jeg får altid så kolde fingre, men så skal vi bare ud og nyde det. Det bliver nok ikke så flot som i går med sol og det, men vi skal op i langs nogle søer, så det skal nok blive en rigtig god dag, og så skal vi lige gå os til varmen, men vi glæder os til at komme afsted. Så er der lige pause. Vi har gået den første omgang, ikke? Vi har fundet en stor sten at stå i læ af, så det er ikke helt tosset. Så nu skal vi lige have lidt vand, og så går vi igen. Det er lidt mere trist, når det er nedlukket, men det lysner lidt op, synes jeg. Så jeg håber på, at det bliver bedre, synes du ikke?
Så blev klokken lidt i tre. Vi slår lejr nu. Vi har gået 13,9 kilometer. Så vi er godt tilfreds. Man kunne måske godt sige, at vi skulle gå noget længere, men jeg tror også, I kender det her med første dagene. I se, det er lidt regn længere nede, og det, der venter os, det er heroppe. Der skal vi til at op af. Så vi har gået den tid, vi har aftalt. Vi er inden for gennemsnittet, så nu vil vi slå lejr, selvom den kun er tre. Og så kan vi jo altid gå op af. Det er alligevel 6 omgange af 40 minutter, vi har gået i dag. Så det synes jeg, Karen har klaret rigtig godt, og vi kan begge to også mærke det. Og prøv lige at se en lejrplads. Det er helt fladt. Så nu vil vi slå telt, og nogen vil have chokolade inden. Og så vil vi bare hygge os. Godmorgen, så er dag 3 klar. Det er overskyet, men indtil videre er det heldigvis tørvejr, så vi er lidt spændt på, hvad der sker videre op i fjellet. Prøv lige at se, hvad vi er kommet op af. Hvor er det bare smukt. Og vi står lige heroppe og holder en pause. Og der er simpelthen så meget sne i fjellet. Der er nogen, der står lige og hygger lidt. Prøv at se, hvor flot det er. Det er så flot, fordi vi går i tåge, lidt sol, og så er sådan, det regner faktisk, men det er bare nogle dryp. Hvad synes du om det, Karen? Koldt. Og flot. Ikke? Men jeg prøver at fortælle, det også er fedt, når vi går rigtig meget op ad bakken. Men vi vil videre. Juhu! Går vi her på sneen? Det ligner sne. Det er næsten mere slush-ice. Men man glider, så det er pissehårdt.
Nej, det er ikke fedt at have våde sokker, vel? Vi er faktisk helt ude på næsten 7,5 timer nu, siden vi tog afsted, ikke, Karen? Og vi har kun gået 15,5. Og det har virkelig, virkelig været stejlt i dag. Stejlt op, stejlt ned. Nu går vi her langs en sø, hvor det plejer at gå hurtigt. Der går vi en kilometer på 40 minutter. Men vi er da stadigvæk gående, ikke, Karen? En kilometer, så tror vi kan slå lejr. Det var ikke helt, hvad vi havde håbet, men i det her, så er jeg altså rimelig stolt. Du har nok lavet den hårdeste dag i dit liv nogensinde, ikke? Med sådan noget her. Og du er faktisk godt gående stadigvæk. Men det er flot. Men lidt hårdere, end vi har regnet med. Jeg vidste godt, der var mange hårde højdemeter, men vi får intet foræret. Ikke engang langs en sø, vel? Og prøv lige at lade mærke til søen derude. Fuldstændig lagt til med isflager stadigvæk. Vi har også set en... hermeliner. Vi så en hermeliner. Kom springende. Det var været fantastisk, ikke? Og så har vi set 3 gange, 2 gange ryber, ikke? Gældryber. Ja, de er forskrækket også. Vi kommer rigtig tæt på. Men nu vil vi lige klatre det sidste stykke. Og så håber vi på en god hotelplads, ikke? Godmorgen. Så er det dag 4. Eller formiddag. Klokken er ved at være 9. Det er heldigvis lidt solskin i dag, men der kommer stadigvæk sådan nogle regnbyer ind, som ikke rigtig er regn. Man bliver ikke rigtig våd af det. Det er sådan lidt isagtigt. Og vinden har blæst hele natten. Og det er sjovt, det er, at alt sneen og isen, eller isflagerne ude i søen, de er blæst ned i den anden. Så nu skal vi videre henad. Det går opad de næste 3,5 km, og så skal vi stejlt ned. Og så får vi faktisk et stykke ud på noget grusvej, for ligesom at hænge områderne sammen. Så vi er lidt spændt på, hvor hårdt det er i dag. Eller det bliver noget nemmere. Vi tror, det bliver nemmere, men det skal man aldrig tro. Og der ligger faktisk et telt 300 meter herover, som kom i går aftes ved 21-tiden. Det er de første mennesker, vi overhovedet har set heroppe. Nu vil vi pakke sammen, og så vil vi drage afsted. Så er det pause. Vi står faktisk i snevejr. Det er altid noget, fordi så bliver man ikke våd. Som med regn. Og der er dis, men der er vanvittigt flot, som I kan se derude af. Langt kig. De her frosne søer. Og vi har faktisk mødt andre mennesker. Vi mødte, gik forbi teltet, vi så i går. Kom der 3 bagfra, der ikke kan komme op til, at der 2 imod os. Så det er jo nærmest en motorvej herop. Men er vi lige næsten ved det højeste punkt for i dag, så går det stejlt nedad. Så må vi jo se, hvordan det er. Så blev klokken lidt 4. Vi har passeret 13 km. Benhårdt op på fjellet igen, men er bedre. Og så gik vi rigtig stejlt ned af det, bare hårdt for knæene. Og nu går vi fuldstændig i vildnes med den flotteste elv, sø herude, som løber herude. Og det her skov, hvor der er kolort, og der er også ellort. Og nu var det ikke så længe, inden vi skal have lejr. Så vi er faktisk godt med, selvom vi godt kan mærke, at det går så meget nedad. Så nu vil vi tage den sidste halve time til en time.
så blev det slut på dag 4. Det larmer lidt, fordi vi ligger på en lille bitte ø. Vi har gået lidt over 17 km på lidt over 7 timer. Så vi er godt brugt. Det har været vanvittigt flot med højfjeld og sne og ned ad de stejle skrænter, selvom det er pis hårdt. Og så selvfølgelig det her med, at vi har gået i skoven og det flot her, det skal vi også i morgen. Og det der er i morgen, det er jo, at der skal vi videre op af alt det her op over bjergene. Og det der er med det, det er, det bliver jo lidt det samme med det her skov, og så skal vi op over et rigtig stejlt bjerg igen. For det ikke skal være løgn, så skal vi også ned ad bjerget igen, men i morgen tror jeg kun, vi når lidt op ad bjerget. Nu vil vi fejre den her fantastiske dag, og der er ikke noget at sige til, at vi er godt slidt. Jeg er sgu imponeret af min datter stadigvæk, og hun kan det her, fordi jeg er nok kommet ud på en lidt for hård tur. Men vi skal nok klare det, og så må vi jo nyde det, og hun skulle stærk. Fedt. Nu vil jeg ind og drikke en kop te. Godmorgen, dag 5. Regnvejr. Det begynder at regne i nat. Og jeg troede faktisk, vi slap nu her, for jeg synes, det så lyser ud, men nu regner det. Så mens vi pakker her, så er det bare at trække regntøjet, og så vil vi gå opad. Håb på, at de første 12 km, der er lidt stigende, bliver rimelig nemmere at gå, og så må vi se, om vi når op på noget af bjerget i dag, eller hvad der sker. Men regnvejr, det er ikke sygt. Vi skal op derovre. Til venstre på vandfaldet skal man op, og skal man krydse vandfaldet på et eller andet tidspunkt. Men først skal vi lige ud til enden af søen, før vi kan komme derovre. Så har vi lige skudt genvej. Nu skal vi prøve at krydse floden, for så sparer vi 1,5 km. Men nu prøver vi. Vi lykkes ikke at komme over der, hvor vi vil. Så vi gik hele vejen op til en DNT-hytte, der er herovre bagved, fordi at, der var vist, der var en bro, og det er der ikke. Og vandstanden er åbenbart høj, fordi der er så meget sne i år, så vi måtte bade. Så vi lige spurtet over vandet, uden at få våde tæer, men det var tæt på, at vi lige så godt kunne have krydset ned. Så dobbelt snydt. Nu går vi ned og bestiger et bjerg. Det er koldt. Så holder vi pause her. Klokken er blevet lidt i 3. Og desværre så går det op. 400 højdemeter ligger og venter på os. I den første plateau, og så venter der 400 højdemeter mere, op til 1800 meters højde. Så det betyder jo, at vi står i 1000 meters højde her ved den her store sø. Vi har gået hele vejen rundt om søen. Op over den der snydevandpassage, som I så. Så nu vil vi af med noget tøj, og så vil vi slutte dagen med at dø på et bjerg. Så lad mig se, om jeg har en datter i aften. Hvorfor sidder du bare der, Karen, og ikke og ruder sådan? Hallo. Jeg ruder ikke. Jeg fryser. Kan du godt lide at gå op ad bak? Kan du godt lide, når man skal over, og man er gennemblødt? Både tæer i frostvær. Kæmpe med et telt i storm. Nu er det dejligt. Nu skal vi have noget mad. Og hygge. Det er på video. Ja, ja, jeg skal nok puste dit underlag op, for jeg er en god far.
Godmorgen. Så er vi klar til dag 6. Der kom den tidlige morgenregn, som alle de andre dage. Det holdt op. Dog var der sol, der skulle ud og tisse ved femtiden, så nu er der blevet lidt diset. Og nu skal vi rundt langs sneen der, så skal vi over til vandfaldet, og så skal vi op derover. Og så skal vi ellers de næste 4,5 km, skal vi op til 1800 meters højde. Vi er i 1400 nu. Og derfra skal vi så voldsomt ned over et par kilometer, og så skulle det være rimelig flat resten af dagen. Så nu vil vi ud og se, om vi kan se nogle flere rener og hygge os. Så nærmer vi os 1800 meters højde. Benhårdt. Der har været en masse kold vind. Så vi er både varme og kold. Men hold kæft en udsigt og store gletsjer. Er det stejlt? Jeg kan ikke lide dig. Jeg kan godt lide dig. Men jeg kan ikke lide dig. Godmorgen, så blev det dag 7. Den sidste hele dag, hvis det går som planlagt. Og jeg har hørt, der skulle være hedebølger i Danmark. Prøv at kigge her. Blå himmel, sol, pænt varmt. Næsten, hvis man skal brokke sig, for varmt i fjeldet. Men vinden er en lille smule kølighed, så må vi se. Nu skal vi i hvert fald 6 km hen langs en sø her i noget skov og sådan noget. Det kan godt blive varmt. Og så skal vi jo 650 højdemeter op over 3 km. Men vi vil i hvert fald nyde det gode vejr, ikke, Karen? Jeg kan se, at du har gjort klar med solbriller. Vi har solcreme på, for ellers så bliver man stegt heroppe. Så skal vi gå ud og se, hvad eventyrene byder. Ren. Vi vil se ren tæt på. Hermeliner. Vi vil se alle de spændende dyr tæt på. Selvom vi har set dem.
så er vi godt på vej herindad. Vi ser vores spor går her. Når man er her på de her sider i vækstzonen med træer og det, så kan det godt være svært at gå, og derfor er det jo fantastisk, der er lavet stier. Og det er primært det, der hedder Den Norske Turistforening, DNT, som går og laver dem. Og vi har lige mødt en masse frivillige, primært ældre, som så går og klipper op og mærker det med de røde farver og maler de her T'er på klipperne. Og hvis man er medlem, så kan man også få en nøgle til de hytter, der er. Vi har jo passeret en del ubemandede hytter, men der er låst. Fordi derinde, der står også mad, man kan købe. Det er selvfølgelig dyrt, fordi det er fløjet ud eller sejlet ud. Så det er i hvert fald en mulighed, hvis man ligesom vil have det lettere eller noget, så kan man være medlem af DNT, støtte det her arbejde, og så have de her hytter til at sove i. Og det kan lette det meget, hvis man ikke er til det, men jeg er lidt mere til at sove i telt. Så man kan gøre det på mange måder. Nu vil vi lige holde vores pause, og så vil vi videre. Lige dernede bag mig, der er skiltet mod Grotli. Det betyder, at vi er færdige med at gå langs søen, og nu går det opad. Og det er der, vi skal opad. Karen går allerede deropad. 650 højdemeter. Vi kommer til at dø af det. Og min datter, hun er træt i forvejen, så hun bliver virkelig smadret. Men ja, sejt. Jeg tror, at om 2 timer minus pauser, så er vi nok op. Jeg må hellere følge efter. Tror jeg ikke. Så det er super godt, Karen. Ja. Det er så flot gået, det der. Nu mangler vi kun en... Jeg har ikke lige set 100... Jeg tror kun, vi mangler en kilometer eller sådan noget der. Ja. Og 100 højdemeter. Så er vi over toppen, Karen. 3 bjerge til dig. Det er sæt med sejt. Vi er 1650 højdemeter, ikke? Har du lyst til flere bjerge? Nu er det begyndt at regne lidt. Det skulle jo også være underligt, hvis det ikke gjorde. Det ser til regnvejr i morgen, så det kan godt være, det bliver lidt glat. Vi har 10 kilometer igen. Så vi tager en lille time med, ikke? Så ser vi. Så kan vi gå resten i morgen, så tror jeg faktisk, vores første plan lykkes. Ja. Yeah. Og husk nu, når du er i fjellet, ligesom vi har en reservedag, der kan hurtigt ske noget. Og man kan også kigge på og kan bryde af. Det er altså vigtigt at kunne, ikke? Så har vi også haft en dialog om hele tiden, ikke? Jamen, ingen regner endnu. Vi går videre. Vi endte med at gå noget ekstra, fordi vi bare kan, ikke? Pludselig, når det går ned ad bak, og solen skinner, så kan Karen gå, ikke? Vi gik, og vi nu klokken snart... Hvad blev klokken snart? Den er snart 18, eller 17.30, ikke? Og vi har gået 17,5 kilometer og næsten 8 timer. Så nu er vi kommet tæt på bilen. Vi kan ikke sige, vi er i mål, men vi skal ned ad bak, og der er de der 5,5 i, tror jeg nok, der er. Jeg skal lige have tjekket op. Så 3 bjerge i hus. Når det er sådan her, er det så ikke okay at være på fjellet? 1300 meters højde, solskin, sne omkring os. Det vil du fejre ved at hente noget vand, ikke? Ej, hvor du sød datter. Sød datter henter vand. Jeg slår telt. Du henter sne senere. Godmorgen. Dag 8. Vores sidste dag. Jeg beklager, det blæser, men det kan jeg jo ikke gøre noget ved. Vi har ikke så langt tilbage. Vi har 5,5-6 stykker ned til bilen. Vi følger kortet, det bliver nok lidt længere. Og det er herligt, for det skulle have været regnvejr. Så lige nu der er det ikke regnvejr. Der hænger noget derude af, som vi kan se. Men vi må se, om vi slipper, ellers så klarer vi det jo nok. Og jeg glæder mig til den sidste dag her. Det går nedad, det er let. Så kan vi gå og glæde os over, vi har været på endnu et eventyr sammen. God tur. Gå og snakke om det. Så skal vi hjem af, og så skal vi selvfølgelig hygge os på turen hjem. Karen lige ved at pakke det sidst, så skal vi tage det ned, og så er det afgang.
Ja, så gik den ikke. Pæs regnvejr. Vi må lige springe i regntøjet. Og så er vi næsten nede ved bilen. Så eventyret slutter ikke så flot, men det slutter dejligt alligevel. Så holdt regnen op. Vi er stort set nede. Det var nemt klaret i dag. Nu så pakker vi, kører vi hjem. Tak for turen. Tak for turen. Indtil videre, jo. Sejt gået, Karen. Det synes jeg virkelig. Det ved du også godt.